Arbejd, arbejd. Arbejd, arbejd. Arbejd, arbejd. Arbejd, arbejd. Jeg tror på, at motivation, det er nøglen til at frigøre alt det potentiale, vi har. Det er fedt med værdier, men hvis jeg ikke er motiveret for at leve dem, så er det jo også ligegyldigt. Der er intet i dit liv, der giver nogen mening, ud over den mening, du selv tillægger det. Men det interessante er, at vi har selv en knap, vi har selv en evne til at give tingene den rigtige betydning. Find motivation frem i tider, hvor det måske kan være lidt vanskeligere. Hvad er det så for en knap, jeg skal trykke på? Hvad er det for en knap, jeg skal skrue på? Frygten for nederlag, frygten for ikke at leve op til mine egne forventninger, frygten for at fejle, så kan jeg jo bare drosle spændingen ned. Og når jeg drosler spændingen ned, så ryger motivationen, så ryger energien. Hvor mange af jer vil mene, hvis jeg lærer at styre den knap endnu bedre, også i tider, hvor det er rigtig hårdt, så vil det være noget værd. Må jeg prøve at se? Er det okay? Så lad os gå i gang med det. Hvem er der godt kan lide udfordringer i jeres hverdag? Fantastisk! Hvem er jeg, vil så gerne have en udfordring lige nu? Ej, hvor er det stort. Nu starter vi. Det er fedt. Sådan. Ja, sådan. Værsgo og stille jer om. At vinde, det er jo ikke en tilskuersport. Alle er involveret.